blir det dejligt med te, når vi kommer hjem. Ja, lad os håbe, vi når bussen. Ja. Åh, oh, vi nåede den lige. Den går om 40 minutter. Ej, det var en lang forelæsning i dag. Ja, jeg synes virkelig, anatomi det er svært. Især det med hånden. Hvorfor skal der være så mange forskellige navne? Kender du tequila-trikket? Tequila? Ej, jeg fik altså rigeligt i weekenden. Nej, der hvor man lægger saltet. Nå, ja. Ej, jeg lærte forresten en ny regel. Dem, der ligger på ryggen, spreder. Hvad mener du med det? Sådan her. Ah, på den måde. Vidste du forresten, at skaldet luder trækker på Halmtorvet ca. 13.30? Apropos luder. Luder? Har du hørt, at mænd kan lide luder med kvalitet? Ja, det fortalte Rune godt i går. Han sagde også, at pæne ben lokker mange gutter. Ej, ja. Det var lige før, han sagde, at sexet genitalier styrer. Nej, er I okay? Ja, nej tak. Ja tak, nej tak, nej. Vi skal ikke have noget. Vi er faktisk fra Forborg. Kan jeg ikke huske, hvem det var, der sagde det, men han sagde, højre nyre og venstre nosse hænger lavst på hver en gosse. Men uden S2, 3, 4, ingen sjov med piger. Man pisser og parer med parsympatikus. Og iskold klitorisk gør glans penis panisk. Hvem er Glenn? Og ved siden af er der vand fra penis. Kan simpelthen ikke finde ud af den hjerne. Er vi ikke enige om, at det hedder La Fanne Tanora i jakken? Jo, men jeg er nok lidt mere til lydig franskmænds rækker nasociliaris opad. Mener du det? Ja, de der franskmænd, de ligger bare lidt bedre i munden på mig. Det må du altså selv om. Men er vi ikke enige om, at den vigtigste det er, at Olav og Ole trænger til at få vasket gonaderne ved det Annas hjælp? Anna! Nej, det er ikke mig, Anna. Det er ikke mig. Ej. Jeg har simpelthen fået så ondt i ryggen. Kan du ikke lige massere min erector spine af? Jo da. Ej, stop nu med det der. Anna, vi tager hjem. Ja. Vi tager taxa. Ja, vi skal hjem. Hjem til Forborg.